Hej, og velkommen til Mulighedsskolen. Vi er i dag taget ud for at møde alle eleverne for at se, hvordan de har det med den nye skolereform, som i dag har været i gang i 100 dage. Skolereformen har taget udgangspunkt i de tre punkter. Udfordring til alle eleverne. At selv elever med en dårlig baggrund kan få en lang og lærerig uddannelse, og at alle lærerne har den respekt, som de har fortjent. Så vil jeg spørge jer om, hvordan I har det med den i skolen. Jeg har det faktisk rigtig godt. Jeg synes, det har gjort en stor forskel. Ja, jeg synes også, det var rigtig godt. Jeg synes også, det er rigtig godt med det der 60 timer. Så kan jeg få en anden masse og god tid til at Har vi nogen lektier for? Så skal jeg lige prøve at høre, hvordan er den her film bygget op? Hvilken komposition? Er der nogen, der kan svare på det? Ja, Inger? Det er rettemodellen. Det er nemlig rigtigt. Det er rettemodellen. Så hvis man lige prøver at tegne en skabelon her. Hvad vi har ud af x-aksen og op i y-aksen? Ja. Y-aksen er spændig. Jamen, hvad har vi det ud af x-aksen? Tid. Det er rigtigt. Godt. Hvis jeg skal tage den her bjørnatter model på, hvordan bevæger den sig så op ad aksen? Jeg kunne godt tænke mig at se nogle fingre fra jer. Ja, Tisse. Der er anslag. Ja. Og hvordan er det med spænding der i anslag? Den som har lidt gule. Jeg har en lille gule. Taler vi af den her største? Hvad sker der her i anslag? Der kommer der videre om solen. Ja, kommer der videre om solen, og så kommer der måske nogle gange en konflikt. Det er nemlig rigtigt. Det er her, vi ligesom får konflikten. Hvorfor er spændingen lidt høj her i anslag? Fortsætte her, eller er det tid til, at vi skal gå ud og have noget bevægelse først? Jeg synes, I ser lidt trætte ud, vi trænger til at bevæge os. Kan du høre, at have noget bevægelse? Ja. Ja, vi trænger til at bevæge os. Hvad synes du om bevægelse i undervisningen? Jeg synes, det er en rigtig god idé, at man sådan lige 3 minutter i timen kan lige få bevæget sig lidt, og så tager jeg stadigvæk på lært noget. Det giver sådan lige får lidt luft og lige få frisket op. Det lyder rigtig godt. Hej, må jeg lige stille dig et spørgsmål? Ja. Okay. Først, hvad er dit navn? Det er Tine. Godt. Okay. Så vil jeg spørge dig om, hvad synes du om, at førsteklasserne allerede har fået engelsk? Altså, det synes jeg faktisk er meget godt, fordi så bliver alle de små børn klogere, og de får mere uddannelse og bedre chance for at kunne klare sig, når de skal til at vælge deres videregående uddannelse. Et godt svar fra Katrine. Hej, må jeg lige stille dig et spørgsmål? Ja, det må du da. Okay, dit navn er? Inger Skjerning Hansen. Ja, og mit spørgsmål er, hvad synes du om mere fritid til lærerne? Jeg synes, det er rigtig dejligt. Det har vi trængt til. Fordi før havde jeg en rigtig lang arbejdsuge, og nu kan jeg gå hjem klokken 3:30, og så er jeg bare fri. Så
skal jeg ikke spekulere mere på, når jeg læser min avis, om der lige var en artikel, der kunne bruges i undervisningen, eller hvis jeg sidder og læser en bog, skal jeg ikke tænke over, om den også skal bruges i undervisningen. Så jeg kan bare holde fri og være sammen med min familie. Det lyder rigtig rart. Ja. Er det det? Det er rigtig rart. Det er en rar familie, jeg har. Så. Det var godt. Ja. Hej mor. Hej Mia. Skal jeg hjælpe dig? Ja, du kan tage det her og hjælpe mig med at få det. Okay. Nå, hvordan gik det så i skolen i dag? Det gik meget godt. Det var meget sjovt. Og hvad med lektierne? Jamen dem lavede jeg i faktisk for dybelse. Det var godt. Vi er tilbage. Mia, hvad synes du om din lektie? Jamen jeg synes faktisk, den er rigtig god. Man kan nå det, man får far i faglig fordybelse. Maja, hvad synes du? Jeg synes, det er rigtig rart, at min datter kan komme op, og så er der hjælp til det hele, og så får hun eller ikke, så har hun også fritid derhjemme, og hun kan nå det. Så det lyder jo så rigtig godt. Ja, så er den lange rejse her på engelskskolen jo forbi. Men man kan jo sige, at eleverne de elsker det jo selv 100 dage efter den nye skolereform, der startede. Så det er jo godt.